Karma Kadjy-skolen er en af de 4 store linjer inden for tibetansk buddhisme. Skolens belæringer stammer fra den historiske Buddha Sakyamuni, der levede for 2500 år siden. Karmapa er overhovedet for Karma Kadjy-skolen, som han grundlagde i det 12. århundrede. Karmapa er den første bevidst genfødte lama i Tibet og blev forudsagt af den historiske Buddha. I 1969 blev de 2 danskere, Ole og Hanna Nydal, de første vestlige elever af den 16. Karmapa. Efter 3-4 års studier og meditation i Himalaya tog de, på opfordring af den 16. Karmapa, tilbage til Danmark for at gøre buddhismen tilgængelig for vesterlændinge. Det arbejde har de siden 70'erne fortsat, og de har startet over 650 buddhistiske centre verden over. Ole Nydal, der i dag fungerer som buddhistisk lama, rejser verden rundt 2 gange årligt for at besøge centrene og holde foredrag og kurser om buddhisme. Et af de første buddhistiske centre i Vesten blev grundlagt i København i 1975. Buddhistisk Center København har nu adresse på Svanemøllevej på Østerbro. I dag består centret af 3 huse, der ligger ved siden af hinanden. Løse fjerne alle vanskeligheder af vores tale. Et buddhistisk center vil sige et sted, hvor folk de arbejder med de buddhistiske metoder. Det er ikke så meget, at man dyrker en religion, eller man udfører nogle ritualer, at man er munk eller nonne eller noget andet, men det er et center, et sted, hvor folk de kommer fra hele byen, og nogle gange hele landet, og nogle gange hele verden, for at deltage i arrangementer, daglige meditationer, for at kunne udvikle sig. Det buddhistiske center i København er særligt, fordi at det er det første store sted, der blev etableret i Vesten. Men det, der også er særligt ved det, er, at vi bor på stedet. Det er ikke det, man kalder et nøglecenter, som er et meditationsrum, hvor man har en nøgle til at komme og kan bruge det der. Men her der bor vi, lever sammen tæt, og det er en del af vores hverdag, kan man sige. Det, at man bor sammen, det gør også, at man ikke gemmer sig væk i sin egen lille hule og tror, at nu er man selv blevet verdens største meditationsmester, og møder ikke rigtig noget spejl. Men her i centret, der møder man hele tiden et spejl. Der er hele tiden en masse mennesker, som man skal forholde sig til, og de skal nok fortælle en, hvis man har fået næsen lidt for meget opad, eller lidt for meget nedad, eller så videre. Så det er enormt sundt for ens udvikling at bo sådan et sted også. Det jeg opdagede, og som alle dem jeg kender opdager, er, at det vi laver herude er egentlig en tilføjelse til et normalt liv. Forstået på den måde, at vi deltager i alt andet, som resten af den danske befolkning gør. De går på arbejde, de har familie. Det eneste, jeg har ændret i mit liv, er selvfølgelig, at jeg bor i et bofællesskab, og så mediterer jeg. Så på den måde er der ikke noget, der er ændret. Og vi forsager heller ikke julen, og vi forsager ikke et godt glas rødvin, og vi tager del i det liv, der er, og de glæder, livet bringer. Det buddhistiske center i København har hver dag offentlige guidede meditationer, som alle er velkomne til at deltage i. I Aarhus har der eksisteret en buddhistisk gruppe siden starten af 80'erne, og i 2008 flyttede gruppen i nye lokaler i bydelen Trøjborg i den nordlige del af Aarhus. Centeret her i Aarhus, det er det, som vi kalder et nøglecenter. Det vil sige, at der bor ikke nogen buddhister her. Det er en kælderlejlighed, som vi fælles betaler husleje til, og så har vi en nøgle, så vi kan komme ind og bruge centeret her til at meditere i og holde nogle fælles arrangementer. Vi har vores meditationsrum her, hvor vi har vores alter, og så har vi ved siden af et køkken, hvor vi kan sidde omkring et bord også og mødes både før og efter vi har mediteret, og bruger det også til at holde vores møder i og planlægge de aktiviteter, som der skal ske her i gruppen. Nu bliver det lidt teknisk. Altså der er de 108 perler, hvis man ser bort fra den her middel. Det kommer lige tilbage til, hvordan man bruger den i praksis. Den form for buddhisme, som vi arbejder med her, den kræver, at man har en lama, som kan være med til at guide en på vejen i ens udvikling. Og i det her center,
Og i Diamantvejs buddhisme, der er det Lamo Lydal. Han har været med til at starte det her center og mange andre center rundt omkring i hele verden. Og vi bruger ham helt konkret i forhold til at få afklaret rigtig mange ting i forhold til vores meditationer. Menseren, hvis man giver folk læren, ikke? Hvis man giver dem en forbindelse til det klare lys, altså den klare tilstand af bevidsthed, der kigger gennem vores øjne og lytter gennem vores ører, er bevidst. Altså hjælper man for livet, for døden, for det, der kommer efter døden, og i alle kommende liv indtil sind, der kender sig selv. Det buddhistiske center på Lolland har en særlig historie, fordi det er et af de ældste tilbagetrækningssteder inden for diamantvejsbuddhisme i Vesten. Siden 1970'erne, hvor centret blev besøgt og indviet af den 16. Karmapa, har det været besøgt og brugt af flere tusinde buddhister fra hele verden. Buddhistisk Center Lolland er et tilbagetrækningssted, hvor at folk, der praktiserer diamantvejsbuddhismen, kommer for at meditere og fokusere på meditation. Det ligger langt ude på landet, så der er meget roligt her. Stedet bliver brugt af de danske grupper på den måde, at de kommer her i weekenderne og hjælper med at holde stedet ved lige med praktisk arbejde, og samtidig så er de sammen, mediterer sammen og laver mad sammen og hygger sig sammen. Buddhistisk Center Lolland bliver ligesom alle andre diamantvejscenter kørt på frivillig basis, så folk ud af idealisme kommer og hjælper med at drives og køre stedet. Buddhistisk Center her på Lolland er jo et af de ældste center. København er det ældste, og Lolland er faktisk det næstældste center, vi har inden for Diamantvejen. Det har været besøgt af rigtig mange lamaer igennem tiden. Det har været besøgt af rigtig mange praktiserende igennem tiden. Og på den måde er det sådan har det en særlig plads i mange af vores hjerter. Hver år har vi et sommerkursus på 5 dage her, hvor der kommer mellem 1000 og 2000 mennesker. Og det er et sommerkursus med Lama Ole. Vi starter forberedelserne allerede om vinteren, og på den måde er det et samlingspunkt for den danske sangha, vi er her og laver det der store sommerkursus sammen. Hvis man nu står og er totalt nysgerrig på, hvad buddhisme er, og man er i tvivl om hvordan man skal gøre det, og komme i gang med det, og lære at meditere og sådan nogle ting, så skal man bare vide, at alle de grupper, vi har i hele Danmark, de er der for at lære folk om buddhisme. De er der for at lære folk at meditere. Man skal ikke have nogen forudsætninger, man skal bare komme, man kan ringe, man kan dukke op fra den ene dag til den anden, og så kan man komme i gang med det samme. På hjemmesiden buddha.dk kan du finde nyttige informationer og links til de buddhistiske grupper og centre i Danmark. De tilbyder alle guided meditation til enhver, der har interesse i at prøve kræfter med de diamantvejs buddhistiske metoder.